har vi så vores problemformulering. Det her, det er inden for religion, og det her, det er inden for historie, og det her er inden for samfundsfag. Her skal vi så, i det her afsnit af religion, skal vi så gøre rede for, hvordan Mary Eberstadt mener, at religion og familieforhold har udviklet sig i USA og Europa i det 20. og 21. århundrede. Og vi har fundet ud af, at Vesten, de er ikke så troende mere, som de var i gamle dage, mens USA, de er stadig helt op at køre, og de kan godt lide religion stadigvæk. Hvilken forbindelse ser Eberstadt mellem kristendom og familie? Hvorfor mener hun, at kristendom er familievenlig, og hvordan mener hun, at familieforhold kan styrke eller svække kristendommen? Hun mener, at kristendom er rigtig vigtig for familien, fordi at den kan styrke de bånd, man har i familien. I dette spørgsmål skal vi sammenligne Eberstadts syn på ægteskab med et eller flere andre syn på ægteskab og diskutere ægteskabet og familiens betydning i dagens Danmark. Glimrende spørgsmål. Vi går videre. Ja, børn lille. Nu er det blevet historietid. Ja, og i dette spørgsmål skal vi redegøre for familiens baggrund og situation, herunder hvilken rolle moren og sønnen spiller i den forbindelse. Og sønnen, han hedder Christian, og han er en rigtig sød lille dreng, som... det kan jeg ikke, men lige. Ja, undskyld, der skete sgu lige nogle tekniske problemer. Men Christian, han er en sød lille dreng, som hjælper sin mor med at lave ildtændere, som hun skal lave til dagen efter. Hun skal lave 500 ildtændere, og så får hun 25 øre, som de kan købe mad for. Ja, og nu skal vi så til at undersøge, hvordan den økonomiske udvikling i Danmark var inde i de sidste årtier af 1800-tallet, påvirkede befolkningens arbejds- og levevilkår. Og det er jo sådan, at der i 1800-tallet, så kommer maskinerne ind på arbejdspladsen, så folk bliver fyret, og derfor er det meget svært for folk at finde et nyt job. Og det på den måde er jo sådan, at det påvirker deres arbejds- og levevilkår. Jamen altså, hold kæft, hvor er du god. Yes. Og i dette spørgsmål skal vi undersøge og diskutere, hvordan livsbetingelserne gradvist ændrer sig for befolkningen fra slutningen af 1800 og op til 1900-tallet, og hvordan de ændringer kommer til udtryk i forhold til, hvordan de levede på... Yes, vi fortsætter. Jeg kan ikke. Ja, som jeg var ved at sige, har vi fundet ud af, at i 1800-tallet var det ganske normalt, at en familie på 6 eller 7 mennesker boede i en 2-værelses lejlighed. Men det ændrede sig i 1900-tallet, hvor at børnene fik deres eget værelse, og forældrene også gjorde, plus at der både var stue og badeværelse og køkken. I 1800-tallet var det meget normalt, at børn ikke tog deres folkeskole eksamen, kan man sige, at de droppede ud af skolen, fordi at de blev smidt ud på arbejdsmarkedet, fordi at forældrene havde brug for de ekstra penge, som børnene kunne tjene. Hvorimod i 1900-tallet, så blev det mere normalt, at børn tog deres 9. klasse færdig og fortsatte på en videregående uddannelse. Redegør for, hvilke familiemæssige og sociale baggrund mange bandemedlemmer har. Mange bandemedlemmer kommer oftest fra hjem med enten voldelige problemer eller psykiske syge forældre. Hvis man snakker om indvandrere, har de ofte oplevet forfærdelige ting i deres hjemland eller på vej på turen til Danmark. Det er skide godt! I det næste spørgsmål her, som vi kan se, skal vi undersøge, hvordan et individs socialisering påvirkes af denne sociale baggrund. Begreber som primær og sekundær socialisering skal inddrages, og ligeledes så skal vi forholde os til Eriksons teori. Og vi har læst os frem til, at
det er, hvis forældrene ikke giver deres børn den omsorg og kærlighed og tryghed, som de har brug for af forskellige grunde, hvis det er, at forældrene har et misbrug eller psykisk syge, eller hvem ved, hvad det ellers kan være, der kan være grund til det. Så kan børnene søge den her forældretryghed andre steder, blandt andet i en gruppe, en bande, eller andre steder for at få det, de mangler hjemmefra. Ja, og nu skal vi undersøge og diskutere, hvorfor en ung i et måske aftraditionaliseret samfund som det danske kan være stærkt afhængig af at tilhøre en eller flere grupper. Hvad tilbyder netop banderne nogle unge? Begreber som individualisering og konstruktueret identitet skal inddrages. Og Sif, nu vågner vi lige lidt op og er med, ikke? Ja, jeg kunne sgu ikke lige forklare det i ord, så jeg skulle skrive en lille sang. Jeg tilbyder dig tilbud, og du kan ikke sige nej til mig. Du kan få fejre, du kan få hash, du kan få penge, du kan få trust, nej, du kan ikke sige nej til mig. Og nu til konklusionen. Ja, vi kan ud fra de tekster, vi har læst, bruge de citat. Æblet falder ikke langt fra stammen. Vi kan ud fra det konkludere, at den sociale arv simpelthen ikke bliver brudt. Ja, vi siger tak for en god fremlæggelse, ja.